Så rejser du dig op ind i midten, og forsigtigt kig ud på publikum og smil. Axel, prøv lige at kravle forsigtigt ud igen. Først ned, og så ud og op og stå. Og nu bliver det vildt, for nu skal vi derind begge to på én gang. Kan du lige gå lidt uden for tæppet, Axel? Fordi det her, det bliver vildt. Vi skal ind begge to samtidig. Hvis vi nu siger, at jeg er etterne, så er du toerne, så sender vi etterne ind først. Det er mig. Okay. Sådan der. Så er det alle toerne. Det er dig. Få det godt ned. Pas på hornene. Ja. Nu skal du stå foran mig her. Så lad os være på det samme billede. Nu kommer det svære. Kan du gætte, hvad det er? Nej. Ja, det er at komme ud. Du prøver først. Det gik godt. Så kommer jeg. Axel, det gik rigtig godt. Hør du hvad?